dag skal vi behandle Christian. Christian har nogle karsprængninger på næsen, som han er rigtig ked af, og dem skal vi behandle med laser. Så får du lige de her briller på for at beskytte dine øjne, Christian. Sådan der. Generer de? Det er så fint. Det er godt. Karsprængninger på næsen er et normalt fænomen, men er heldigvis relativt let at behandle. Og nu har jeg kommet gelé på Christians næse, der hvor jeg skal behandle, og det er med til at lede laserlyset ned i huden og køle huden af. Så der kommer sådan en serie på 3 skud. Kommer nu. 3, 2, 1. 3, 2, nu. 3, 2, nu. Og så kigger jeg lige. Ja, det er så fint. Det anbefales, at man får 2-3 behandlinger med 4 ugers mellemrum. Det anbefales, at man undgår sol 4 uger før og 4 uger efter behandling. Ja, Christian, så er vi færdige med behandlingen, og jeg synes, det er blevet et rigtig flot resultat. Du skal bare lige køle lidt ned med isen der, og så er du klar til at gå. Det var en fornøjelse. Ja, det var godt. Lige måde.